Mit navn er Jens Kirkegaard, og jeg stiller op som formand for Byggegruppen. Som Københavns bygningsarbejder har vi to forpligtelser hver især. 1. Det er at være medlem af fagforeningen. 2. At arbejde efter vores overenskomster. Desværre bliver alt for meget af vores arbejde udført af uorganiseret, ikke overenskomstdækket arbejdskraft. Det er det, vi bedre kender som social dumping. Social dumping er jo en ret, arbejdsgiverne har i og med, de må importere billig og ufri arbejdskraft ind fra alle verdens hjørner af Europa. Det er EU, der styrer det. Det vi kan gøre som fagforening, det er, at vi kan lave overenskomster med arbejdsgiverne, og vi kan sikre vores overenskomster bagefter det. Og hvis arbejdsgiverne ikke vil lave overenskomster med os, så har vi blokadevåbne og sympatikonflikterne. Det skal vi bruge aktivt. Det skal vi involvere vores medlemmer i, og det skal jeg gå foran som byggegruppeformand. Håber jeg får den stemme.